Hvad stiller man egentlig op med vielsesringen og smykkerne for brylluppet, når ægteskabet går i stykker? Det spørgsmål stiller mange danskere sig selv, og med stigende guldpriser, så er det jo fristende at sælge. For knap 10 år siden kostede et gram guld 80 kroner. I dag koster et gram 295 kroner. Og guldhandlerne, de har for længst opdaget det nye marked. Faktisk så er de rykket helt ind i stuerne til de fraskilte. Hengemt guld er gravet frem fra smykkeskrinene. Kan jeg bare lægge det her? Ja. Der er særligt et bestemt smykke, Maria Bern skal have vurderet og solgt, gerne i en fart. Min mand han har en halskæde, som er fra en gammel ekskæreste. Og det synes jeg ikke lige, han skal liggende. Og jeg er sådan lidt pænt meget jaloux anlagt, og jeg var sådan, nej, den vil jeg ikke kigge på. Derfor har hun inviteret en flok veninder til såkaldt Golden Home Party i stuen i Holbæk. Jeg laver lige sådan en ridse i for at komme ind under overfladen. Mindst 2 gange om måneden rykker Danmarks største guldopkøber, Ny Fortuna, ud til private homeparties. Det er temmelig populært. Og her er ekskæresteguldet blevet et marked for sig. Det er jo alt det guld, som man har fra et tidligere forhold. Det hedder ekskæresteguld inde hos os. Så har jeg 2 ringe her. Endnu en gæst er klar til salg. Jeg er jo blevet skilt fra min mand, ikke? Altså forlovelsesring og vielsesring. Så det kan man jo godt kalde ekskæresteguld. Det er kombinationen af guldpriser, der er steget 300% de sidste 5 år, og en dansk skilsmisserate på over 40%, der har skabt grundlaget for Golden Home Parties. At vi jo faktisk iscenesætter vores ægteskaber med meget, meget store materialistiske ting, som efter et ægteskabsbrud er ingenting værd. Giver altså muligheden for, at der opstår et marked. Ja, det er helt vildt flot. Men kvinderne skal være ekstra opmærksom på ikke at sælge guldet for billigt, mener Niels Folman. Det kritiske vil jo være, hvis man føler sig så emotionelt ude af balance, så man bare vil af med alt, og dermed acceptere for lav en pris på det, der i virkeligheden har en god værdi og en god pris. Nej, der er også en halskæde og en ring. Guldopkøberen mener dog ikke, at guldgæsterne er så skrøbelige. Jeg tror på, at folk selv er i stand til at vurdere, om de vil skille sig af med deres guld eller ej. Og efter sidste vurdering... Den der ekskærestekæden her, det er en 8 karat. Lad os se, hvad den vejer. 19,8 gram. Så er aftenens arrangør da også ganske godt tilfreds med udbyttet. 1.716 kroner. Okay. Så er det jo ikke så skidt at komme af med gamle ekskæresters ting, når det giver så godt. Ja, der kan man da tale om en anden slags x-faktor.